Det var da for vildt det der. Hvordan synes du selv det gik, Kenneth? Det gik godt. Hvad så, Mark? Målløs? Er du målløs? Ja, det er vi klarede den. Vi klarer den jo. Ja. Du var med? Ja, det er. Filmer den nu? Ja, du trykker den der. Det gør den. Ja, det filmer den. Det var ellers ærgerligt. Det er snart så jeg dans. Hej mor, du ser, jeg er meget beskidt. Prøv at se. Så det er slet med lidt. Prøv at se, hvor er det beskidt henne? Ja, der er du rigtig beskidt. Ja, det Hvad siger sms, Mark? Det er sms, det er det er savnet, det er godt. Jeg kan få lidt kigge på det. Jeg hører, at det er savnet. Ja, det er savnet. Ja. Glæder hun sig til at se dig? Ja, vi er til det. Ja. Det er sms, Mark? Ja, det er fantastisk. Ja. Det er fandme godt kørt, Kenneth. Du holder jo bilen stille og roligt. Jeg tror, at Carlsen er helt vildt for at komme med på sin tur. Ja. han har jo været med nu. Hvad? Han har været med. Ja, ja. Hvad synes han om det? Han synes, det er sjovt. Altså sms, Mark. I Oksbølle. Kan du mødes med hende i Oksbølle? Nej. Oksbølle, der er langt til Oksbølle. Ja.